Vi er studiegruppe 3, og vi har valgt at lave vores markedskommunikationsplan på Volvo Nellemann på Østerbro. Vi har brugt figur 2.8, The Total Communication and Promotion Program fra Lindberg, og vi vil gå igennem alle de her 8 punkter. Vores målgruppe er valgt ud fra geografisk, at når Volvo Nellemann ligger på Østerbro og henvender sig til Region Hovedstaden. Derudover så hænger alder og livsstil sammen, og de 40-70-årige, som er familieorienterede, da Volvos modeller de passer til familier med fokus på høj sikkerhed og komfort. Og så befinder Volvos modeller sig i en forholdsvis høj prisklasse, med priser, der starter på 500.000, der kræver, at målgruppen befinder sig i den middel- eller højere middelklasse. I hele Danmark der bor der 5,7 millioner, og ud af dem så bor der 1,8 millioner i hovedstadsregionen. Ud af dem så er 683.000 de er 40-70-årige, og så har vi selv estimeret, at en tredjedel er familieorienteret, og at den højere middelklasse ender vi på 133.000, og det er altså vores endelige målgruppe. Vores markedsstrategi er koncentreret strategi, fordi vi henvender os direkte til den her specifikke målgruppe. Ser man på kommunikationsmålsætning for vores kommunikationsplan, så er vi kommet frem til følgende markedsmål. På strategisk niveau ønsker Nellemann at øge salget af Volvo med 15% ved udgangen af 2020. Ser vi på vores kommunikationsmål, så vores første kommunikationsmål er at 65 flere besøgende om ugen på hjemmesiden volvo-nellemann.dk, og det er ca. 1.200 ekstra personer, der besøger hjemmesiden i hele kampagnen. Og det er simpelthen for at skabe en større trafik for virksomhedens hjemmeside, som også er med til at bidrage til kendskabet til Volvo Nellemann. Vores andet kommunikationsmål er at få mindst 600 tilmeldinger. Det er 50% af de flere besøgende på hjemmesiden til Nellemann Volvos nyhedsbrev i kampagneperioden. Det her nyhedsbrev er ligeledes også med til at skabe trafik og gøre, at det kan skabe en interesse for at købe deres Volvo hos Nellemann. Det sidste kommunikationsmål det er, at der skal bookes 60% flere prøveture hos Nellemann Volvo i kampagneperioden. Og det er fra 25 kørsler, som de har i dag, til 40 prøveture om ugen. Og det bliver i alt 760 kørsler i vores kampagneperioden. Og det kan jo være med til at fylde vores markedsmål i form af, at det kan øge lysten til at beslutte sig for at købe en Volvo. Budskabet for vores kampagne er, at Nellemann er den forhandler med den bedste service til din Volvo. Så vi lægger også rigtig meget vægt i, at Nellemann vælges i form af den kundeservice, som de tilbyder, som vi egentlig også ser der, hvor at virksomhederne tjener deres penge på i form af den after-sales service, de kan give. Af kommunikationskanaler, der har vi valgt nyhedsmail og Facebook. Nyhedsmailen, det er direct mail, det er interpersonel. Det gør, at det målretter sig til modtageren. Det gør, at vi kan holde målgruppen opdateret løbende. Den 1. april vil der blive sendt en invitation ud til omkring det event, der bliver holdt. Det vil på blandt andet også være, at man bagefter kan takke for dem, der deltog i eventet, eller alle dem, der har modtaget invitationen, og så ellers bare holde målgruppen løbende, opdateret løbende omkring alle Nellemanns produkter og serviceydelser. På samme tid kan man smide ind i mailen, at tjek vores Facebook-site ud, og man kan deltage i nogle konkurrencer. På Facebook, der vil det foregå som intens annoncering. Det gør også, fordi det giver det største udbud ved det lille budget, vi er blevet givet, fordi det er for dyrt at køre det løbende hele tiden. Så vil der blive lagt nogle konkurrencer op, som gør, at mediebrugeren kan være interaktiv, og hele tiden igen har interesse for siden. Derudover vil der blive brugt noget boost på, hver gang der bliver lagt en konkurrence op.
Det er indrykningsstrategien Flightning, fordi at det netop under det lille budget bliver lagt ind en gang om måneden. Der vil samtidig blive uddelt nogle flyers op til eventet igen fra den 1. til den 16. Sådan så man har noget visuelt og noget fysisk, man kan forholde sig til. Det formoder, at vi vil skabe en større interesse omkring eventet. Så har vi valgt kommunikationsprodukterne, nyhedsmail og et event på Refshaleøen. Nyhedsmailen vil som sagt køre løbende. Den vil så også være med til at skabe noget fokus på eventet. Og så kommer vi til at fortælle noget om eventet på Refshaleøen. Eventet kommer til at foregå den 16.4. Der vil være et oplæg for Volvos Design Team fra Sverige. Så vil der være prøvekørsler af de 11 forskellige Volvo-modeller. Derudover, for at gøre det også som et mere attraktivt event, vil der være forfriskninger fra Vitamin Well og Red Sky. Derudover vil der foregå en konkurrence for alle dem, der prøvekører bilerne. Igen for at skabe noget mere eller for at få nogle flere til at prøve og gøre det mere interessant. Eventet på Refshaleøen er ukonventionel kommunikation. Man laver eventet for at skabe noget ekstraordinært, lave en ekstraordinær oplevelse og et markant aftryk i erindringen hos dem, der har tænkt sig at deltage i eventet. Det gør så, at de kan være mere tilbøjelige til at vælge Volvo eller en lille mand fremover. Og der er kommet noget opmærksomhed omkring forhandleren. Indrykningsstrategien er bursting, da det er et event, som skaber meget opmærksomhed. Vi har gjort brug af flere af underpunkterne inden for promotion mix. Der har vi blandt andet advertising. Det har vi gjort i form af reklamering af annoncer inde på Facebook. Og det vil være løbende, hvor at vi kører noget intensiv reklame op til vores første event til den 16.4. Det næste, der har vi direct marketing. Og det bliver gjort i form af det her med, at vi har vores nyhedsmail, vi sender ud til vores kunder. Der vil være nyhedsmail en gang om måneden. Og så kommer vi til personal selling. Jamen det vil ske i forbindelse med, når vi holder vores store event. Og der vil vi køre åben hus i hele kampagneperioden hver søndag. Der vil der være mulighed for at komme i kontakt med eksperter både inden fra Nellemann og så samtidig også fra Volvo Cars i Sverige. Den sidste del er sales promotion. Her til vores event, der vil der være mulighed for at prøve at køre de 11 forskellige Volvo-biler. Samtidig så bruger vi sales promotion for at skabe en større kundekreds. Og folk udenfra, som i forvejen ikke måske har haft en stor interesse for Volvo-biler, de har muligheden for at se, hvad det er, de kan. Vi har opstillet vores budget, da vi havde de 60.000 at gøre godt med. Vi har valgt at gøre brug af Connect Media i vores kampagneperiode. De skal hjælpe os til at lave de her Facebook-annonceringer, så vi på bedst mulig vis kan komme bedre i kontakt med kunderne og fange kunderne inde på Facebook af som det sociale medie. Som I kan se her, jamen, der vil være noget månedlig rapportering, som de hjælper os med, og vi skal gennemgå sammen med dem. Vi kommer til at bruge 6.000 af kronerne inde på kliks i forhold til, at det er en betaling, som Facebook de skal have for hver gang, at vi får flere besøgende ind på siden. Samtidig så kommer vi til at bruge 12.000 kroner for selve annonceringen i de her givne perioder, og det vil faktisk være, at de første penge, vi bruger på, det er fra den 1. april til den 16. april, inden vores store event, og derefter der vil vi så køre et ugentlig annoncering inde på Facebook, så det bliver mere direkte annonceringer. Vi har valgt at gøre brug af flyers inde på Nellemann Østerbro, hvor der har vi fået 800 styks. Det bruger vi 500 kroner på, og det er for, at vi skal minde vores egne kunder om, og mulige kunder om, at vi har det her event. Samtidig så for eventet på selve dagen, jamen der bruger vi 5.000 kroner på udleje af lokalet. Vi skal selv stå for diverse ting som telt og toilet og el. Og det vil så i alt give en samlet pris på 17.900 kroner for eventdagen. Vi vil have 11.600 kroner tilbage
ud af de 60.000, og det skal bruges til eventuelt yderligere boosting på kampagnen på Facebook, eller hvis der skulle opstå uventede udgifter. Ja, og jeg vil tale lidt om målingerne af de resultater, som vi vil se på vores kampagne. Til det har vi brugt AIDA-modellen, hvor vi kan se, at oppe i den første, der ser vi med Facebook-annoncen, der er det den, der skal skabe vores attention. Og det er altså denne her tidligere fundet målgruppe på lige lidt over 133.000. Derefter så har vi den her interest, hvor at det altså er, at de klikker videre til Nettemanns hjemmeside, som der også bliver henvist til for vores annoncer. Og der regner vi med, at omkring 25% af vores målgruppe, de vil komme videre, så det vil sige, at vi har omkring 33.000, som ligesom går ind på hjemmesiden. Derefter så kommer vi ned til design, det her, hvor vi ligesom begynder at vække interessen hos vores segment. Det er dem, som tilmelder sig det her nyhedsbrev for at få yderligere information omkring Nettemann Volvo. Og det er vi estimeret til, at omkring 10% af vores segment vil gøre. Så er vi nede på 13.000 tilmeldinger. Til sidst så har vi action, og hvor vi måler vores action på med hensyn til prøveture og eller deltagelse i eventet. Og vi har fundet frem til, at omkring 5% vil komme ind på de her prøveture, og det får vi altså et tal på lige de her små 7.000 deltagelse, enten i event eller prøveture osv. Yes. Derudover så har vi valgt at bruge en kvalitativ analyseform, og det gør vi via fokusgrupper interview efter vores afholdte event. Det vil sige, at vi prøver at samle så mange som overhovedet muligt til det her event og opskrive sig til at deltage i en fokusgruppe, hvor vi kan finde frem til eventuelle en analyse af, hvordan og hvorledes det her det er løbet af stablen. Derudover så vil vi anvende en kvantitativ analyseform, det vil gøre via medieanalyse, som foretages løbende igennem hele vores kampagneperiode, og så derfra kan vi se, hvordan og hvorledes vores Facebook-annoncer også skal boostes, om der er noget, der skal laves om, hvad der fungerer og hvad der ikke fungerer. Afslutningsvis der vil vi tage fat i vores markedskommunikationsproces, og det har vi gjort ved hjælp af det her GAN-kort. Til at starte med de første 4 uger, der er GAN-kortet delt ind i dage, og det har vi gjort, der er en del aktivitet, som strækker sig over kort tidsperiode, altså på enkelte dage. Der er selvfølgelig noget annoncering og noget flyers og noget konkurrence og så videre på Facebook, som vi vil køre rimelig intensivt til at starte med, for ligesom at få den her interesse til vores arrangement, til vores event. Men derudover så ser vi også, at der er nogle invitationer til det her og selve eventet på, så det er sådan de her enkelte dage. Derudover så, som vi kan se på resten af GAN-kortet, så kører vi vores Facebook og noget, konkurrencer og nyhedsbreve, det kører vi rimelig konsekvent resten af vores markedskampagneperiode. Og det gør vi for ligesom at holde folk til og at de hele tiden skal være opmærksom på, at der ligesom sker noget her i den her tidsperiode. Samtidig så vil vi også køre åbent hus ude hos Nettemanns filial ude på Østerbro, og det kører vi også hele perioden. Så det er ligesom for at få mulighed for, udover at vi ligesom reklamerer på med det, både på vores hjem eller på Facebook-side og via mail og så videre, så kan man altså også have mulighed for at komme ned i forhandleren til åbent hus, hvor der også vil være lidt ud over det sædvanlige, der er på de her søndage hos Nettemann. Så har vi derudover valgt at plotte nogle medieanalyser ind, som vi får foretaget af vores mediebureau, og de kører også løbende, og det er ligesom for, at vi hele tiden kan forbedre den her proces. Så hvis det skulle være, at vi ligesom kører ud af et sidespor, hvor vi ikke får fanget det segmentet, som vi gerne vil, så får vi altså en opdatering på det og kan rette ind derefter. Til sidst og afslutningsvis på hele det her projekt, her til allersidst, der vil vi så få en endelig analyse af, hvordan der ledes hele projektet, ligesom for vores kommunikation på de online medier og så videre,
og selve på hvordan vi har været i stand til at række ud efter vores mænd, det er gået. Og der vil vi også fokusere på, at vi ligesom holder et teammøde og vurderer og evaluerer hele processen.